Forbyd alle bilerne. Hvis man vil noget, så er der kun én måde. Hop på cyklen. Hey! Hvad fuck laver I to? Skulle du bare hjem og se Ramazan? Det er der ikke nogen lille pige med lang skæg, som tror på spøgelser ind til vores fest. Det her er ikke nogen børnefest. Nu skal I tage hjem til jeres mor og far, og så skal I lære os andre om at feste. Kan I forstå det, små venner? Hvad fanden laver jeg? Hvad laver du? Jeg prøver at føre en samtale med dig, og du sidder bare på din fucking mobiltelefon. Ja, men jeg skal have en Cosmopolitan. Det kan du måske ikke finde ud af. Spørg, det er sjovt. Roligt, altså, der er jo ingen steder sket. Jeg synes overhovedet ikke, det var sjovt. Jeg fik et kæmpe chok, og jeg fik det der lige øjet! At du altid skal være den, der tager det. Er det opmærksomhed? Fordi jeg har ikke sagt noget, der hele middagen. Sådan, ikke lille menneske. Et lille menneske. Yeah. Et lille menneske, jeg får hovedet ikke vaske. Jeg laver mad. Jeg gør rent. Jeg gør fucking det. Det er 2.G, og jeg synes, det er mega fedt. Og selvfølgelig er det hårdt en gang imellem, men sådan er det jo. Og jeg havde måske bare regnet med, at han var kommet ind og være første gear sammen med mig. Altså, det kunne have været mega fedt. Hej, du taler med Jacob. Han ved ikke, hvad jeg kan. Det lyder sgu ret weird, men du siger, at det kom alt sammen, dengang du trykkede på kameraet. Ja. Okay, ja, men den virker nu, så jeg tænker, at vi prøver at tage et billede af dig, og så ser vi, hvad der sker. Men hvis det ikke virker? Jamen, så må vi prøve noget andet. Ja, altså, worst case scenario, det er bare, at du sover her. Altså, tak. Ja, vi har ikke tænkt på det.